5'er. Og det vandt jeg. Så deltog jeg så på starten første gang til par VM i 13 i Schweiz og vandt det. Jeg var nummer 1 på verdensranglisten siden 2017. Så jeg har jo ligget konstant på toppen, så selvfølgelig er jeg fra det. Det var en livsomvæltning for mig at få amputeret min hånd og halvdelen af min venstre underarm. Så nu kom til så stort en livsbegivenhed som at deltage i krigen, det fylder mig med taknemmelighed. Det er også fordi, jeg skal være fanebærer, og det er simpelthen så stolt. Og jeg glæder mig bare til at få den oplevelse med oveni. Lisa Gissing er hurtigt faldet til IPL-byen og lært, hvordan man kan bære sig blandt al verdens atleter. Nu mangler kun det, hun er kommet for, den paralympiske taekwondo-konkurrence. Jeg glæder mig rigtig meget, og det er jeg glad for at gøre, fordi jeg kunne godt være nervøs nu, og det er jeg selvfølgelig også, men jeg er meget mere spændt og glæder mig til at vise Danmark og alle dem, jeg kender derhjemme, hvad det er. Det her er for noget at vise, hvad jeg kan, og forhåbentlig gøre det rigtig godt. Og Lisa Gissing kan en masse. Med 5 EM-titler, 4 verdensmesterskaber og en øjeblikkelig førsteplads på verdensranglisten, er danskernes store favorit til at vinde det første paralympiske guld i taekwondo nogensinde. Ja, og jeg er også seedet etter nu, og det giver selvfølgelig nogle forventninger. Men jeg synes også godt, at jeg kan leve op til dem. Til trods for rutine og titler en masse, er PL dog den største drøm af dem alle for den 41-årige danske banebager. Jeg var ude at se halen i dag, og fik kæmpe sus i maven og kuldegysning over det hele. Og den er super flot, den er kæmpe stor og meget, meget højt tid sat op. Så det kommer til at ramme mig. Og jeg har prøvet et par gange, hvor jeg bliver helt rørt, inden jeg skal i gang. Og det er bare en følelse, der slet ikke skal være der. Nu har Lisa Gissing til i morgen til at få styr på følelserne, en kamp om det paralympiske guld går i gang. Jeg synes, jeg har trænet rigtig fornuftigt. Så nu skal det være. Vi kan selvfølgelig ikke skydes for her. Lad os se, hvordan det gik, da Karin Svart og Tobias Bold kommenterede Lisa Kjær Gissings første kamp. Modstanderen var den unge egypter Salma Abu-Ghazi. Kvartfinalen er altså Lisa Gissings første kamp ved det her PL, mens den unge egypter allerede har været i aktion. Det var hun for knap 2 timer siden. Og det er finalen, hvor hun slog en jamaikaner. Og det, der sker nu, det er, at de lige tjekker pointsystemet. Der er et elektronisk pointsystem. Der sidder jo magneter i de der fødder, som skal udløse point på vesten, og det skal man selvfølgelig tjekke, at det er fuldstændig i orden, når man starter. Det er altså Lisa Gissing i blåt til venstre i billedet overfor 18-årige Abu-Ghazi. Og første af 3 runder er i gang. Og for Lisa gælder det nu bare om at komme rigtig godt fra start af. Ikke at gøre noget overvildt, man har fuldstændig styr på det. Og hvis der bare er en arm imellem, så tæller pointen altså ikke. Det skal være direkte på vesten, der bliver ramt. Er det flot, Lisa? Ja. Ikke noget, der udløser pointen nu. Og vent med åbningen på opgøret. Ej, det er flot. Det skulle gerne udløse pointen der. Lad os se, om det gør det. Vi har ikke set pointtavlen. Men så er det rigtig flot, men det er også sådan, at jeg skal udløses med en vis kraft. Ja, 2 point til danskeren her. Sådan, Lisa. Glimrende start. Og det var et super overblik, hun havde der. Det var meget, meget velplaceret spark, hun lavede. Det tegner godt, og det er et af de sikre spark. Og det, de får nu for, det er fordi, de er inaktive. Altså, jeg beder dommeren begge to om at komme i gang. Og som man kan se, så udløser det et point til hver af dem. Minuspointene tilgår den anden, altså hvis man får en minuspoint, så bliver det et pluspoint over på den andens tavle. Og dermed er altså stillingen nu 3-1 til danskeren. Det udløste nok ikke et point. Der var en hånd imellem, men ellers super fin Lisa. Og man kan høre hendes træner Bjarne derude, de har jo arbejdet tæt sammen siden 2012. Ja, faktisk tidligere også, hvor Lisa hun kæmpede den almindelige taekwondo. Det er Bjarne Johansen, der sidder derude naturligvis og instruerer.
Det er så stærkt et team. Lisa og Bjarne, de kender hinanden fuldstændig ud og ind, og de ved lige nøjagtigt, hvad der skal til, for Lisa, hun skal, hvad Lisa, hun skal gøre derinde. Jeg løber. Så det ser spot ud. Ej, det var en fin start. Ja, super, super fin start. På PL-debuten her for Lisa Kjerk Assing, og det er jo kæmpe, kæmpe stort, det her er på PL-programmet. Træk Bondo er på PL-programmet for første gang i år. Derfor er det altså også første gang, at den firedobbelte danske verdensmester er med ved lejene. Noget, hun har kæmpet for, lige siden hun kom sig efter amputationen for 7 år siden, som hun fik efter et kræftforløb. Det er så vigtigt, at hun er kommet så godt fra start her, ikke? Når hun har siddet over i den første kamp. Der er ro på derude, kan jeg se, mellem Bjarne og Lisa, så de er så klar. Og der er en runde i gang her. Se om Egypten kommer frem med noget nyt. Det er en afventende begyndelse. Ej, flot. Lad os se. Og det er sikkert, fordi der har været en lille hånd imellem, og vi kan jo se, at Egypten har jo to hænder at gøre med, men det vil sige, at hun har en skade på begge arme, altså hvor hun ikke kæmpe i den der klasse. Men det betyder jo også, at man har to arme ligesom til at dække vesten med, så derfor kan det godt være sværere. Ja, det er altså to point mere til danskeren. Mega stærk, Lisa. Nyt gyldigt spark, og hvad så her? Så fik vi Egypter på pointtavlen. Ja. Og det er typisk, når Lisa angriber, og det er det, de har arbejdet meget med. Hun skal ikke bare altid angribe, fordi man er meget sårbar, når man angriber i forhold til kontra. Og det var lige nok det, vi så her. Det var, at Egypter lavede et kontraspark. Stillingen er altså 5-3 til danskeren. Ja, godt forsøg, Lisa. Ja, lige præcis halvvejs i opgøret. Men det er en, selvom man selvfølgelig prøver at lave de her par og klasser, så de handicaps, man nu har, passer bedst muligt, så er der jo selvfølgelig stor forskel på, om man har, om man mangler en arm, eller om man har to arme der, når man skal ind og ramme en vest. Der trak Bjarne en kort, han har sådan en sekundant kort, og så kan han så få noget video på og se, om der var en fejl. Jeg så ikke lige, hvad det var, han kommenterede på. Måske var det for at holde. Og så får han så at vide, om den er godkendt eller ikke godkendt. Og det skal så udløse et minusspring til modstanderen, og det vil sige så et plusspring til Lisa. Kort skal man passe rigtig godt på. For første gang Bjarne, han ikke får ret i den klage, han kommer med, så bliver kortet inddraget. Men han får selvfølgelig et nyt kort til den næste kamp. Jeg er stoppet op her. Ja. Og dommeren. Og han er ret i den. Han er så klog, Bjarne. En advarsel altså til Egypteren og et minuspoint, som så bliver lagt oven i Lisas 5 point. Den med 6-3 til danskeren og en dejlig føring. Ja, anden runde. Altså, Bjarne er nok en af de mest skarpe, analytiske coaches, vi har på verdensplan, vil jeg også tro. Han er så dygtig. Og det, de også har med dernede, de har en med, der kan se et kamp, det er de andre haller. Der var ikke point der, hvad jeg kunne se, der var hånd imellem. Men der har siddet en tidligere landsholdskæmper også, han hedder Tommy Mortensen, og kigget den første kamp mellem Egypten i den anden hand, så de er fuldstændig skarpe, inden de går ind. Det er så top 20, det team, de har med dernede. 2 timer siden er Egypten variation for første gang. Sådan. 6-3. 6-3 altså her ved... Fint, hun lige fik det her ekstra point, så hun kan tåle at indkassere et spark. Ja. Et gyldent spark, som altså giver 2 point.
Men det ligger jo også et stort ansvar på en træner. Ikke? Når man, en træner kan udløse point eller minuspoint til den anden, så skal man ikke sidde og sove i timen derude. Det gør han heller ikke. Det gør, har jeg heller ikke mistænkt nogen træner for at gøre. Men man skal i hvert fald kende sin besøgstid. Og der tror jeg ikke, hun får nogen bedre træner end Bjarne. Han har jo været med siden han kæmpede VM selv i 1983. Så det er virkelig en rutineret herre, vi har der. Der selv har stået derinde også. Ja, som du siger, det gælder om at være topklar i de her kampe. Det er altså en turnering, der afvikles i cupformat. Og så den her kvartfinale. Så vi får holdt på tredje og sidste runde. Sådan. Jeg ved ikke, der var 2 point mere her. Det tror jeg ikke, det var. Altså, hvis man rammer med... Ej, det er godt set, Tobias. Og der. Nu går det svært. C3-føringen til danskeren. Det er fremragende, det her. Der er nogle sensorer under foden, og hvis man udløser point med dem, rammer med undersiden af foden, så får man med det samme 3 point. Og så er det de her additional points, som hvis man ellers drejer rundt, eller havde det været til hovedet, så skulle det også udløse point. De sparker jo ikke til hovedet, de her. Men laver man sådan et drejende spark, hvor man ligesom får bruger centrifugalkraften, så udløser det ekstra point. Det ser rigtig godt ud, Lisa. Hvor er hun bare skarp derinde. Sådan. Men det er jo sjældent, Lisa har mødt de her, der har 2 arme med og kan dække panseret bedre. Men hende er hun rigtig, rigtig godt styr på, og der har Lisa jo også lært noget fra sidst. Ikke at hun har mødt hende her før, men hun ved godt, at det her det er en mulighed. 50 sekunder tilbage af kampen. En 7-pointsføring til danskeren. Lille angreb her. Og nu handler det jo også om, at de ikke får tabt hovedet derinde, fordi nu er de foran 10-3. Og du så, hvor stærkt pointene gik lige før, så det kan hurtigt også gå den anden vej. Men de er for rutineret til at lade sådan en her gå over styr. Lad os bare få kørt den i garagen. Ja. Til Gessing på vej mod en dansk semifinale. Så bliver det afleveret et kort igen, og det skal selvfølgelig tjekkes. Det er altså den egyptiske lejr. Så mener jeg, at jeg har fået øje på noget. Jeg tror det ikke, så det er for at holde modstanderen. Det kan ikke være de point, der er blevet sat ind, fordi det er længe siden. Man kan godt lægge sit kort for, at man synes, at point er blevet sat op på scoringstavlen. Det foregår elektronisk, efter at dommeren har sagt stop. Så skal de selvfølgelig tages af igen. Men det er også noget, man kan lægge et coachkort på, eller et klagekort. Men i så fald vil det kun være 1 point, der bliver lagt til modstanderen. Jeg synes, det foregår super fint, det her med at få teknikken over til at fungere. Det kan egentlig man godt drille lidt. Lad os se her. Egypteren får ikke medhold. Og som man kan se, så stopper han kortet i lommen, og så får sekundanten ikke kortet igen. Så nu mister han sin mulighed for at klage igen. Okay, jeg er i gang med de sidste 30 sekunder her. Så er det flot ud. Det er rigtig flot, kan vi høre, ja, fra den danske lejr. Og det er også rigtig flot. Det er så stærkt, Lisa. Ja, lad os se, om det gav noget. Det er 10 sekunder. Meget tydelig kommunikation ud fra bænken af. Er der vinkret mere? Se, der prøver så et turning på. Ja. 14-3. Og lige nok det sidste var bare det flot slutte af, Lisa. Hun er jo lige nok et af de her spektakulære spark, hvor man får additional points på. Og den 4-dobbelte danske verdensmester, Lisa Kjær Gjesing, er klar til semifinalen her ved PL efter en fremragende premiere. Så lidt videre, og hvor er det? Det må være en lettelse, det der, ikke? Nu er vi i gang. Og det smil der, det var ikke til at tage fejl af. Det var en rigtig, rigtig stærk åbning. Og ved du hvad, Tobias, så håber vi, at vi kan se en smil resten af dagen.
Ja, for det er jo et meget, meget komprimeret program. Det er altså ikke noget med at tage hjem og sove, og så forberede sig til næste kamp. Det er der fordele og ulemper i, ikke? Fordi man kan sige, hvis du får, nogle skader, så er det jo rart nok, at man kan lige forklare dem. Men nogle gange så kan sådan nogle skader altså også mærkes gange 20 dagen efter. Så det her med, at man altid klarer sådan en taekwondo-vægtklasse samme dag, det er jo bare, det har man altid gjort, så det er ikke noget nyt. Else, dansk tid. Her hvor vi lige får et par billeder fra. Ej, hvor er det flot så lidt. Den her kvartfinale. Gode spark her. Det kan være, vi får alle pointene her i langsomt, så håber jeg, vi får set, hvor hun drejer bag, og hvor man tydeligt kan se, det er sådan et 4-points spark. Ja. Men hun er altså blevet 43 år, Lisa, ikke? Ja, 25 års forskel på de her to duellanter. Det er lige noget. Og det er også altså rimelig tof at skal holde en god form, når hun er 43 år. Det bliver ikke nemmere med årene. Men jeg har ikke set hende skarpere, som hun står der, og som jeg så hende op på træningslejren for nogle uger siden, inden hun tog afsted til Tokyo. Hun er så skarp. At man simpelthen kan se det i øjnene på hende. Ja, det kan man. Det er fuldstændig vildt. Altså, Lisa var jo den kæmper, jeg mødte, inden jeg takkede af, den allersidste kæmper på dansk grund. Og jeg har ikke set hende. Altså, den glød, hun har i dag, den kæmpede hun ikke med dengang. Lige skal lige debut. Den med et IK3-sejr. Hvordan var det? Det er simpelthen, jeg er helt op at køre lige nu, fordi det er bare så fedt at være i gang. Den første kamp er altid forfærdelig. Og nogle gange kommer man lidt videre end det, men nu er jeg kommet videre end det, og det er så fedt. Ja, fordi det er forhånden lidt, at du siden, du var fanen inden, hvordan har det været, og bare gået og ventet og ventet og ventet? Jamen, det har været godt, fordi det er bare gået bedre og bedre hver dag, så vi har fået trænet super godt hernede, og teknikkerne er på en eller anden måde blevet bedre hver dag, så det har vist sig at være rigtig godt. Og så er du jo alderspræsident i din gruppe. Og vi er samme årgang, så jeg kan godt tælle mig. Ej, hvordan er det egentlig at stå og sparke på en, der er 25 år yngre end sig selv? Det føles rigtig godt. Ja, hun har jo selv stillet op. Jamen, det tænker jeg slet ikke over, når jeg er derinde. Jeg tænker bare over at gøre det så godt som muligt. Jeg synes, det var rusten i starten, og det er det altid. Men altså, man rammer sammen, og det fungerer ikke rigtigt. Men lige så stille, så blev det bare bedre omgang for omgang. Og det var fedt at kunne slutte af med et 4-points spark. Bare lige for at mærke, at den var der. En semifinal senere på det, den bliver brasiliansk eller amerikansk modstander. Nogle præferencer? Jeg tror helt sikkert, at det bliver Brasilien. Hun er super dygtig, og hun er on fire, som man siger. Hun er super dygtig. Så jeg er sikker på, at det er. Jeg har kæmpet med begge to, jo, og ja, jeg er helt sikker på, at det bliver Brasilien. Og det bliver svært. Men det bliver også sjovt. Og der er 6 timer til. Ja. Hvad skal du fra nu af og til, du tager ind på botten igen? Jeg skal ud og køre ned på en cykel nu og få noget at spise, og så snakker vi lige lidt om kampen. Og så skal faktisk op og se kampen mellem USA og Brasilien lige nu, den er om 10 minutter. Men det er jo vildt spændende at se, hvordan deres teknikker sidder i dag. Så laver vi en strategi bagefter. Vi glæder os til at se dig i Zoom igen. Tak. Mod Brasilien, det er kampen mellem Silvana Fernandes fra Brasilien og så amerikaneren Brianna Salinero. Her ser vi lige i rødt. Hvad man synes, vi skal snakke semifinale lidt senere, men lad os lige få et par ord på Lisa Claire Gessings første kamp. Hvordan synes du, at hun så ud? Hvad var hendes samlede udtryk i den her kamp, kan man sige? Hun så lige så stærk ud, som jeg havde regnet med, som jeg havde forventet at se hende også her. Efter hendes optakt, altså hun har bare gjort det super godt i den her optakt og trænet op til sig. Så hun så skarp ud, bare lige lidt rust til at starte med, som hun i øvrigt også selv sagde lige efter kampen. Men så fik hun jo lavet alle de former for point, man næsten kan lave derinde. Det der er anderledes ved paradelen i forhold til den ordinære taekwondo, det er jo, at man kan jo ikke få point på at slå. Og lige så kan man ikke få point på at sparke i hovedet, men man kan få et 4-points spark. Man kan få et, der laver hun direkte ind på vest, det er meget, meget flot sat ind. Og det skal jo ramme fuldstændig præcis, fordi er der en arm imellem, så udløser det ikke point. Og der skal også sparkes med en vis kraft, for at der bliver udløst et point. Og det er det her elektroniske system, det er indstillet til. Men det, at hun så får prøvet hele repertoireet, kan man sige, i sådan en kamp her, hvad er det med til at give hende frem mod semifinalen og næste opgør? Det giver hende vildeste selvtillid. Hun slutter altså af med et 4-points spark. Ikke? Altså det er den højeste pointscore, man kan få.
i sådan en kamp. Det slutter hun af med at lave lige inden gong-gong lyder. Fuldstændig timet. Altså, det er nok den bedste afslutning, man kan få. Havde du været hos Mølten, inden hun skulle afsted, men nu har der været en lang tur. Hun har været nærmest 14 dage i Japan, før at hun skulle i konkurrence og har gået og kunne forberede sig derude lidt i, i skjul for, for offentlighedens blikke. Mm. Var du spændt på, hvordan hun egentlig så ud og havde udstrålingen? Ja, men jeg kender også det team bag ved hende. Altså, de er top-tunet, som Lisa også selv beskriver. Hun har aldrig haft så meget støtte. Hun har en personlig fysisk træner med. Hun har Bjarne med, hendes coach, som har kendt hende igennem al den tid, hun har trænet taekwondo. Hun har Tommy Mortensen med, som er inde og analyserer de andres kampe, som er tidligere landsholdskæmper og også fysisk træner. Så altså, hun har hele pakken med. Og så har de lavet lejlighed op til træningsareal dernede, så hun kan træne for sig selv, fået fragtet gulv ned, hun kan træne på. Så alt er optimalt. Men når man har gået så lang tid, så kan det også godt være, at man lige ikke er sådan, du ved, helt klar. Til starten, man må sige, altså den måde, hun trådte ind på banen på, og den kommunikation, Bjarne han havde på banen, er yderst fortrøstningsfuld. Hun så lettet, ikke sådan, fordi hun troede, det ville gå galt, men bare lige for at se, jamen, alt er okay, alt det, vi har lavet, det er faktisk på plads. Ja, og de var helt roligt derinde også, skulle jeg se. Altså kommunikationen fungerede mellem hende og Bjarne, ikke også? Så det virker, som det skal, det hele, så det var en rigtig fin første kamp. Og som vi så, så bliver det jo Silvana Fernandes fra Brasilien, hun skal møde. Det er også det, som hun selv gættede på, Lisa, da hun skulle vurdere kampen på forhånd. Hvordan ser du på den semifinale? Altså nu så jeg jo også den kamp, og jeg må sige, altså de minder mig om hinanden i forhold til det handicap, de har. At de har en underarm, som ikke er der. Brasilien er så født med det handicap, og Lisa er så blevet sygdomsramt og fik amputeret armen tilbage. Frygteligt, men super stærkt kommet igen. Det er også en fejl, hun har taget. Men jeg ser dem egentlig meget lige. Brasilianeren, altså Lisa, tror jeg har en fordel, fordi hun har kæmpet ordinær taekwondo. Så hun er rigtig skarp på det hele. Og man kan se, jeg synes, man kan se Brasilianeren med at træne taekwondo. Men Lisa har trænet, siden hun var 11 år. Hun har rigtig meget. Og hun fortalte jo også selv, at hende og hele teamet omkring hende skulle ind og se kampen her. Vi har den store analyseblok fremme lige nu, hvor der er sådan en periode her imellem, og hvor de har tid til at gennemgå det. Altså, jeg håber jo med alt, hvad jeg har, fordi jeg er nok den største fan af Lisa, ikke også? Jeg har, at jeg kan blive helt rørt over det, fordi hun er bare... Altså det, hun har præsteret, ikke? Og det, hun har gået igennem for at stå her, det er vildt. Skal jeg tage det som et ja? Ja. Altså, jeg tror, hun kan vinde, men hun har jo også vist, hun har tabt én kamp i al den tid, hun har kæmpet paratrækvandre jo også. Og hun er ikke udødelig på den måde. Hun har overlevet en cancersygdom, ikke også, der står herinde nu. Så på den måde er hun jo nærmest uovervindelig, men hun kan også tabe på en dag som en dag. Det er bare lige det, vi skal huske. Men hvis alt er, der er ikke noget i Lisas forberedelse eller noget som helst, der gør, at hun ikke kan vinde den kamp i dag. Vi glæder os utrolig meget. Vi sender den klokken 11, og vi ser frem til at bære Lisa igen i en semifinale også. Nu skal vi til en anden. Altså, der er jo et team omkring den, der er helt unikt, så der er et helt fastlagt program for, hvad Lisa skal, når hun er færdig med at kæmpe. Så skal hun ud og restituere, der kunne øves på spændingscyklen også, og der er lavet et helt fast program. Så alt det hele ligger, der er ikke noget som helst tomgang fra den ene kamp til den anden. De ved lige, hvad de gør. Ja, for det handler vel også om, at det ikke skal blive en lang dag? Ja, præcis. Og det kan godt blive en lang dag. Nu er den selvfølgelig tidsfastansat finalekampen, ikke? Men vi har jo set turneringer, hvor det er, man er kæmpet tidlig i morgen, så man først kæmpet tæt på viden af det igen, så bliver det bare en lang dag. Ja, hun kommer alligevel til at få næsten 11 timer, fra hun går i gang med forberedelsen til den første kamp, og til hun forhåbentlig kan tage armen i vejret fra den sidste. Det er jo, som du siger, noget, der kræver en eller anden form for planlægning, for at den her dag kommer til at være mest harmonisk. Ja, det har de trænet til detaljen. Altså, der er ikke noget her, der kommer bag på dem. Det er forhold, de er vant til. Og så er jeg nødt til at sige, at hun er 43 år, Lisa. Det er jo en høj alder for en atlet og en kraftfuld sportsgren som taekwondo. Altså, hvor imponerende er det, at hun kan være med på det her niveau i den her alder? Ja, det er så imponerende. Jeg kan ikke gå så ud over det. Altså, det er sindssygt, det hun præsterer. Altså, 43 år, hun mødte i hendes første kamp, en der var 18 år, ikke? Der er stor fysisk forskel. Men hun har jo rutine og erfaring, og så har hun bare en stålsat vilje på, at det her, det skal gå godt. Hvad kræver det for at holde det der form i en alder af 43? Det kræver sindssygt meget, og det kræver jo også, at man ikke går i stykker. Man har også lidt lettere ved at gå i stykker, altså forstået på den måde, at man får nogle mod Lisa Gessing, vi er i klassen K. 44, 58 kilo.
Og når vi taler om aldersforskel, så er Silvana Cardoso altså også kun 22 år, så hun er 21 år yngre end Lisa, men det er jo et vilkår for danskeren, at hun på en eller anden måde altid er den ældste. Men der er også noget rutine og noget erfaring med, og som jeg har sagt til dig tidligere, Henrik, altså det her med, at jeg har aldrig set den gnist i hendes øjne. Altså jeg har kæmpet mod Lisa, dengang Lisa var ung, og jeg var gammel, hvor det var modsat, ikke? Men jeg har aldrig set den gnist. Altså det er en helt anden erfaring og en gå på rod og en vilje til bare at gå hele vejen, vi ser med i dag. Og så er vi altså i gang 3 omgange af 2 minutter. Og det der lige sker her til at starte med, at vi prøver lige det tekniske udstyr af. Det udløse point er der kontakt mellem fod og veste, og sådan sensorer på fødderne og på vestene. Ja, hun ser, jeg lå mærke til, hun smilte, da hun gik ind. Ja, det så jeg også godt. Det var et dejligt udtryk. Og så er vi altså i gang. Ikke så henholdende fra starten. Nej. Men det er altså en skarp brasilianer, hun skal op imod. Og man ser, at hun har ligesom sådan en siden, hun går frem til siden lige, så ligesom for at skubbe hende. Og det ser jo fra flere afstand. Gik vi den første scoring der? Ja, det gjorde vi 2 point, ja, til Lisa. Og det er helt sikkert det, de har været hjemme og træne i garagen på. Nu siger jeg garage, det var her, vi trænede under coronaen. Lige præcis. Herunder, PL har det jo været på hotelværelset. Ja, og så får hun så et point mere, Lisa, og det får hun, fordi en anden får et minuspoint. Jeg så alligevel, at det blev udløst, for jeg tror, hun skubbede. Ej, det er en god start. 3-0. Det er en rigtig fin start. Og jeg kan se, der er en meget tydelig kommunikation ud fra Bjarne også. Ja. Og hun får ikke nogen bedre til at sidde derude end Bjarne. Okay. Men måske var der et point. Ja, lige præcis. Det var der helt sikkert. Ikke nej. Det vurderer dommerne ikke, men jeg synes, det var tæt på, at hun kom ind med... Men det er ikke dommerne, der vurderer det. Det er simpelthen det tekniske udstyr. Ja, det tekniske, ja, det er rigtigt, det er. Det er jo et moderne taekwondo, kan man sige, med alt det her tekniske udstyr. Ja, præcis. Det er jo for at minimere de her menneskelige fejl, der sker og vurderinger. Ej, hvor bliver der coachet fra Bjarne Johansens side. Ja. Men det er også en meget super vigtig kamp, det her. Dels revanche, og så er det altså også en PL-semifinal, vi står i. Brugbare oplysninger, givetvis. Han ser meget selvsikker ud, brasilianeren. Ja. Men det synes jeg nu også lige så gør. 3-0 stadigvæk, som vi ser 15 sekunder tilbage af første omgang. Man kan sige, at 3-0 er ikke en særlig stor føring, når man ved, at et spark, altså et spinning spark, hvor man kommer 360 grader rundt, kan udløse 4 point. Lige præcis. Men hun får et point mere, og det er vel et vins point mere til Cardoso. Præcis. Hold den lige her til resten af omgangen. Der er det flot. Er 2 point mere, men også en. 6-2 efter første omgang. Hvad siger du, Karin? Ja, og det er skide flot. Men det der også, vi så, det var netop de 2 point til brasilianerne, kommer jo fordi Lisa angriber, ikke også? Men det er så flot. Hun er kommet godt fra start. Det var en meget, meget vigtig første omgang, det her. Og man kan sige, det PL kontra OL taekwondo, det er jo, at i PL, der må man jo ikke ramme i hovedet. Og det er jo klart, fordi når man ikke har nogen arme at parere med, så vil det være direkte usundt, ikke? Og så har det heller ikke slag med. Altså, slag udløser ikke point. De må gerne slå, men det udløser ikke point. Og det er jo også klart nok, for nogen har ikke nogen arme at slå med, så. Nogen har ikke en, der rigtig kan drøne ind, så det vil være helt urimeligt. Så det er en helt stor forskel. Og så har vi det her 4 point spark med hos de her PL-atleter også, hvor man kan 360 grader omkring, så kan man få. Ja, som man gerne vil have Lisa til at lave. Og vi er altså klar til de næste 2 minutter dansk føring på 6-2. Og det handler om, det er altså en plads i finalen. Klokken 14, taberen skal ud og kæmpe om bronzemedaljer i en, måske 2 kampe. Men det er så dejligt, hun kom godt fra starten. Altså, hun kan helt sikkert mere Lisa, end brasilianeren kan. Men sådan af statur kan man se, at de ligner meget hinanden. Og der er en række minuspring, man kan få, blandt andet for at falde og for at holde og for at sparke, efter dommeren har sagt stop, og for at ødelægge kampen, løfte knæet op og sådan noget med det. Vi så lige et point til brasilianeren i øvrigt, er kommet op på 6-3. Ja, og hvad kan det være? For det er sikkert, fordi Lisa har holdt derinde. Der kan man se, der skubbede Lisa også lidt. Ja. Så hun passe på med. Ja, det koster altså et point. Ja, absolut ikke nogen. Det er en føring, der kan ændre sig med et spark. Ja, præcis. Åh, det er jo flot, Lisa. Ja,
havde ikke nogen point. Nej, og det er jo fordi, der er en arm imellem igen. Men timingen er god. Der er væsentligt mere modstand her, end der var fra Egypten i kvartfinalen, og så skal det jo også være uhat tæt på, hun blotter sig der. Lisa. Nu har det spændende. Ja, det er det. Og det er altså medaljer, hun kæmper over om. Vinder hun her, så er hun sikker på sølvmedalje. Hun timer det meget flot. Hun mangler lige sidste kraft. Altså, det er ikke nok, man bare rammer bedst. Den skal også rammes med en vis kraft. Og det er målt ind på de der forskellige vægtklasser. At man i en lav vægtklasse skal man ikke ramme med så meget kraft. Og det er det der dato-teknisk system, der registrerer det. Ja, det kan vi altså se, at der var ikke kraft nok på de spark, som ellers sad rent uden arm. Men kraft nok var der ikke. Og altså, kun et enkelt point scoret indtil videre. Ja, ja. Ellers så må man ikke forhale kampen. Kom så de sidste sekunder. For det. Ja. Den når lige at stoppe, så altså ikke yderligere scoring her i anden omgang, men du taber omgangen med 3. omgang. Er der noget, du skal rettes på? Ja, altså hun skal passe på, når hun kommer ind og scorer sin point. Det er jo fint, hun får faktisk selv scoret, men det nytter jo ikke noget, når brasilianer scorer samtidig med. Så det Bjarne nok vil sige, at jeg kan se, at han er meget stålsat derude også, og meget direkte, det er, at hun skal prøve at score det ud fra afstand, uden at komme ind i infight bagefter. For der er hun meget stærk brasilianer. Det er så vanvittigt afgørende minutter, der venter nu. Og vi så også lige et opmuntrende klap fra ham, så det er ikke den rene, hvad skal man sige, irettesættelse, der er fra Bjarne Johansen. Jamen, hun gør det godt. Jeg synes, hun gør det godt. Og hvis jeg først skal ske. Det har hun været hele vejen, men det er den spinkleste føring. Ja, det er det, præcis. 6-5, og vi er klar til 3. omgang. Og nu gælder det jo lige nok for Lisa, fordi hun ved så gerne om ikke at tage hovedet og bare fare frem og give hende de her muligheder. Ja, godt Lisa. Sådan, der havde vi helt klart point. Ja, ja. 2 point til danskeren og 8-5. Så trækker vi vejret en lille smule lettere. Og der kunne vi se, hvor flot hun dækkede sig af, da hun gik ind. Det er det, der er så vigtigt. Jeg kunne godt tænke mig, at vi lige får den her 4-poengsføring. Kunne vi lige få sådan en flot spark, som hun lavede der til afslutning sidst. Men det er også vågt, når man står så godt på sine ben, som brasilianerne gør her. Så er det meget vågt at lave de her spinning kick. Ja, det fordi er det er hvis du ikke rammer, så er der bare en åben ladebord at sparke på. Ja, der var en i rettesættelse igen. Ja. Spørgsmålet er, om det koster et point. Det tror jeg, det gør. Ja, det gør det. 6-8 reducering. Jeg tror, det er det 3. point, som brasilianerne får på den konto, jeg er faktisk. En af kun har skudt på et enkelt spark. 6-8 står der, altså 8-6 til Lisa. Halvvejs i 3. omgang. Det er... Nej, det er for spændende, det her. Ja, det er alt for spændende. Det er alt for spændende. En, som ikke må vurdere at tage på hovedet og bare fare frem. Ja. Ja, godt Lisa. Og nu er det koldt. Det er en god idé, også lige nu. Ja, præcis. Tæt på her. Hun er godt væk nu. Hun løfter ligesom benet op. Det må man ikke bare for at ødelægge kampen, men man kan også se Lisa prøve på at komme ind på vesten. Derfor er det tilladt. Hun gør det rigtig godt. Nu gælder det om at holde afstanden. Og så sætte ind, og så ikke åbne op for meget. Hun har en lille tendens til det, Lisa, men hun klarer frisag den her gang. 8-6 stadigvæk. Vi kan ikke tåle flere. Et halvt minut. Ja, ej, godt, ikke flere af det der holde point. Ja, godt Lisa. Og så må vi lige have kampet ind igen her, og så de sidste sekunder. Den skal næsten bare holdes ind. Kom så Lisa. Kom så Lisa. Det sidste. Ja, godt. 18 sekunder står der over. Så er det langt galt med brasilianeren. Ja, de tæller langsomt det ur i øjeblikket. Ja, det gør det alt for langsomt. Kom så. Væk. Øj. Ja, så er der Lisa. Så var der. Muligheder, synes jeg, men hun får afværet, så det kommer lige nærmere ind. Skub nu, Lisa. 5 sekunder. Hold det nu, det aller sidste. Den er ikke færdig endnu. Der står et sekund på uret. Ja! Der var der to. Oh, der er ikke nogen over sig. Brasilianerne Lisa Kjær Gjessing er i finalen og sikker på medalje. Hold da op. En nervepirrende semifinale, det her. Tillykke. Ej. Det er bare... Øj, en kamp.
Og jeg synes også, vi skal have alt muligt kredit til brasilianeren Cardoso for en fantastisk semifinale. Hun kendte sin chance, det er der ingen tvivl om. Men der står derude, at det er Lisa Gesing, der altså går videre, og hun skal i finalen kl. 14. Det er så fantastisk. Ej, hvor er det godt. Det er, vi sidder os videre her. Ja, det gør vi. Ikke så meget som Lisa. Men... Nej, prøv at se der. Det er lige godt forløsnings... Fantastiske billeder, der er her. Prøv at sætte på kampen. Ja, og men det her, det der gør, at Lisa vinder, det er ham, der står derude. Han er helt fantastisk til ligesom at sørge for, at hun får holdt hovedet koldt. For Lisa kan jo vinde, men der skal heller ikke meget til, kan du se, før det kan gå den anden vej. Altså, vi sidder her helt på spidsen. Et firepindspark til den anden, så hun får været foran, ikke? Og hun kan have vundet helt til det sidste. Men han formår ligesom at holde hende i ro, fordi han ved, hvad der skal til. Men når man står derinde, og det er helt op at køre, så magter man ikke den opgave. Det er Bjarne, der gør det. Det er teamwork, det her. Igen, at man næsten ikke kan forlange, at hun skal have det store overblik. Det skal han have. Ja, og man kan også høre ham meget tydeligt derude hele vejen igennem. Ah, men det er... Jeg er helt... Hvis du ser, nu er forskel på modstanderne, hvis du ser på hendes indsats, hendes taekwondo, kan man sige, i forhold til kvartfinalen og nu, er det så på et endnu bedre niveau her i semifinalen, synes du? Ja, hun har det med, som hun skal have. Altså, hun er klar. Hun har alt det med, som hun skal have. Man kan se, hun har prøvet også bagud spark, Lisa. Og det er jo det, hun ved jo godt, når der er en, der er så dygtig med sine ben, som brasilianerne er, så skal man jo passe på med ikke at lave 180 grader spark og 360 grader spark, som udløser flere point. Der havde hun mod ved den sidste, men hun ved, det kan lade sig gøre. Hun kendte sin chance så flot, brasilianeren. Det var virkelig en seværdig og flot semifinale. Men vi skal jo huske, at det er ikke slut endnu, og det skal Lisa jo også huske. Der er 2 timer og 45 minutter til en finale. Hvad skal hun gøre nu i det næste stykke tid her? Jamen jeg siger dig, Henrik, det er de vildeste timer omkring hende. Det er bare lagt i faste rammer, når hun kommer ud nu, hvad hun skal. Og så styrer de bare det. Der er folk omkring hende, der styrer det hele vejen igennem. Hun skal måske på en spændingscykel, så skal hun lige have kølt ned de steder. Måske er der noget is på, og så er der bare lagt program. Og hun skal jo møde enten en brite eller en kineser, som skal kæmpe her lidt senere. Hun kan altså nå at se deres kamp. Er det en fordel? Ikke altid. Men jeg ved, at hun skulle se den kampen efter hende. Og kineser har også kæmpet. Nogle gange kan det være en fordel. Fordi så kan man ligesom se, hvad er det, jeg skal ligesom rette an. Men nogle gange kan det også være en ulempe, fordi hvis man nu får nerver på og ser noget derinde, som man ikke lige havde trænet på, så bliver man usikker. Men det ved Bjarne, det ved teamet omkring hende. Her ser vi de point, som hun får scoret undervejs i kampen. Hvad er det, hun kommer ind og lykkes med? Jamen, hun lykkes jo med afstanden, synes jeg. Og så hun rammer jo også ret flot mange gange. Tænk, der var det bagud spark som kikset. Har hun ramt med det, så har hun fået 3 point. Brasilianerne er ikke, men så får hun klumper hernede. Så får hun et strafpoint, ja. Men hun løbes jo meget godt med afstand, synes jeg, Lisa. Hun kunne sagtens have fået flere point. Nu ser der er 2 kontakt til Vesten også, hun bliver noteret for derinde, der ikke er blevet leveret med kraft nok. Så timingen er helt flot. Der er lige nogle bagudgående spark der, som ikke sidder, men det er også fordi brasilianerne er så dygtige, som hun er. Og så det første, som hun lagde an på i første runde, hun kom rigtig godt afsted med, det var ligesom at skubbe til modstanderen, hvor hun rammer med fladen under foden, hvor hun får udløst 3 point med det samme. Der var vi glade. Hvad for en indstilling skal hun gå ind til finalen med? Den samme, som hun går ind med her. Den samme, som vi er med i første kamp. Hun ved det her. Der er ikke nogen slinger i valsen overhovedet. Hun går ikke ind og tænker, at man skal bare slippe bedst muligt for det her. Hun vil ind for at vinde. Og skal hun også gå ind? Fuldstændig. Jeg har stoppet så meget. Det var helt vildt. Det var så intens. Jeg har aldrig prøvet noget så intens. Jamen, det var så vildt. Det var en modstander, som brød den her lange, lange stime med sejre for dig. Ja. Det er noget, der sad lidt i dig. Du er sindssygt, mand. Jeg har trænet på hende de sidste 3 måneder. Konstant. Jeg har tænkt på hende hver eneste dag, siden jeg tabte til hende. Og vidste jo, at jeg ville møde hende her. Og vi kunne også regne ud, at det var nu i semifinalen, som... Ja, der er stadig en finale, men hun er blevet udråbt til at være den hotteste lige nu. Så det har jo været kæmpe pres at skulle ind mod hende. Og hvad betyder så at få den her revanche? Jeg kan slet ikke styre mig selv. det er fantastisk. Det er helt, jeg kan slet ikke forstå, at det er sket faktisk. Altså, jeg er sådan helt, helt sindssygt, at det er sket. Og det var også bare... Nøj, det var intenst. Kommentatorerne derhjemme, de sender også kæmpe roser til Bjarne og siger, at det er en teamwork-person. Ja. Men det er helt vildt. Altså, han styrer mig jo som en marionetdukke, og vi har i den pause, vi har haft her, har vi jo også studeret hende, og vi ved, hun har et sindssygt stærkt højreben, der kommer hele tiden. Hun er lynhurtig, hun er eksplosiv.
som vi havde arbejdet på, at hun skulle slet ikke få det højre ben til at fungere, og jeg skulle køre med mit venstre ben hele tiden. Og det bliver selvfølgelig lidt mere ikke klassisk, fordi det er, jeg må på ingen måde give hende chance overhovedet. Hver gang jeg bare havde den mindste åbning, så var hun der. Så hun skulle bare lukke sig og ind i klinge, så hun ikke havde en afstand, og vi knaldede hovederne sammen, jeg ved ikke hvor mange gange. Det var virkelig voldsomt. Det er den vildeste kamp, jeg nogensinde har haft. Og man må antage, at finalen også bliver en vild kamp, men du ved ikke nu, hvem modstanderen bliver. Hvem foretrækker du med? Jeg ved det ikke. Jeg mødte Kina en gang før, og det var også en vildt hård kamp, for hun er sindssygt dygtig og ren og eksplosiv. Og så er der kommet en englænder ind, som har noget power og energi, men altså, jeg tror, det bliver Kina. Jeg tror stadig, at englænderen mangler lidt skills, som Kina kan tage. Jeg er ligeglad, hvem der kommer. Det kan bare komme. Og det var en lang dag allerede nu, og nu bliver den så endnu længere heldigvis. Ja, heldigvis. Hvad skal du bruge de her timer op til finalen på? Jamen, det går så hurtigt. Nu skal jeg varme ned og få noget tørt tøj på og få noget energi ind i kroppen. Og så skal vi snakke noget taktik, og så skal jeg til at varme op igen. Vi kører nogle ret lange opvarmningsprocedurer, fordi vi skal bare have det hele til at sidde fuldstændig rent. Det er nu. Altså, det er nu, det hele gælder, så ja, tiden går hurtigt faktisk. Til sidst. Du er sikker på at få en medalje, men når du skal op på skammen senere, hvilken medalje hænger som helst for dig? Den her, jeg skal stå øverst. Det går jeg 100% efter. Alt hvad jeg kan. Super, tak. Det interview, som Lisa Kjær Gæsing her gav til min kollega Kasper Trane, det er dejligt at høre hende i det her humør. Jeg bider mærke i, at hun siger, at på forhånd havde man sagt, at det var brasilianerne, der var stærkest. Men det skal hun vel glemme nu, fordi det er jo ikke nok at slå brasilianerne. Nej, og det er det, hun skal passe på med. Og jeg tror, de er udmærket godt er klar over. Det nytter ikke noget, så tror jeg, nu er den vildeste kamp over, så nu kan vi lige give lidt ned. Ikke? Nu er det vel sådan en walk-over næste kamp. Det er ikke nogen walk-over. Altså hun kan komme med det vildeste. Der har været, ligesom Lisa har været støttet fuldstændig vanvittigt herop til det her PL, ikke? Så er de andre kæmper altså også. Og de har trænet intenst på at nå hertil. Og de har også trænet på Lisa. Lisa er mange gange verdensmester og europamester. De har trænet på Lisa alle sammen, så de kender jo og ved, hvor åbningerne skal være henne, og ved, hvad de skal lokke hende til. Så der er ikke nogen lette kampe her. Og så fremhæver hun det her teamwork, og nu siger hun, det er nu, det gælder. Det gælder jo også i de næste 2-3 timer, der er det aller vigtigste i de her mange år op til. Ja, præcis, og de har jo været sammen hele tiden, Bjarne og Lisa, og de var også sammen før, hvor vi havde det her OL-kvindeprojekt, almindelige OL-kvindeprojekt, ordinære OL-kvindeprojekt, skal man sige. Så de kender jo hinanden ud og ind. Altså, det er virkelig et makkerpar. Der er meget at hente der, ikke? Så det er ikke en træner, hun lige har fået, eller for 2 år siden. Han er virkelig et støtteben, der vil noget. Uanset hvem hun skal møde i finalen, hvad vil du så mene er det allervigtigste for hende, når hun går ind til den kamp her kl. 14? Det er, at hun går ind med den skarphed og er fuldstændig klar, når hun går ind. Ikke går ind og tænker, at det er noget specifikt, eller hun vil bevise et eller andet, men hun bare går ind og er 100% klar og klar på det, der kommer. Ja, lige præcis, fordi jeg kan godt være lidt bekymret, når hun siger det, fordi vi er jo glade for, at hun siger, at hun går efter guldet og ikke bare kommer med et eller andet fæsens svar, for at sige det på jysk. Men det der med, at guldmedaljen er så stor et mål for hende, jeg kan godt se en bekymring for, at det også kan blive en eller anden form for blokade, at man kan næsten kun skuffe. Jeg har det sådan lidt dobbelt med det her. Hvad siger du? Ja, altså ja, der kan jeg sagtens følge dig, men det tror jeg ikke. Altså, Lisa klarer det nu her i finalen, om hun vinder guld eller sølv, så er Lisa den vildeste vinder, skal vi huske. Altså hun har vundet over manden ved lægen, ikke? Altså hun er den vildeste, uanset hvordan det går i den finalekamp. Så vandt hun lige tilbage for lang tid siden, ikke? Og det kan man se. Altså uanset hvordan det går, så er Lisa den vildeste inspiration for os alle sammen. Ja, hun har altså også lige haft en kamp, som hun selv kaldte helt utrolig, og det var også, altså hold op, hvor var det tæt og spændende. Ja, og det er skide godt for hende at prøve det, ikke også? Det er det bare, og nu står hun knivskarpt til den finale, det er jeg sikker på. Bjarne har fuldstændig styr på hende og leder hende igennem de her 3 timer, inden hun skal kæmpe næste gang. Skal vi ikke også satse på at stå knivskarpt lidt i klokken 2, når vi er tilbage her i studiet med Taekwondo-finalen? Jeg håber, du har lyst til at blive hængende. Meget gerne. Det bliver altså utrolig spændende, når vi skal se Lisa Kjær Gæsing kæmpe om guld i finalen. Det begynder altså, hun er ikke til at læse, hun er ikke til at blive klog på. Vel? Altså, det er bare sådan en, der mosler frem, og hvis man er uheldig, så bliver man ramt mange gange. Er hun heldig, hun er dygtig til at ramme de der. Men det er mere held, som jeg ser det også, fordi der er ikke ret meget taktik i det, hun laver. Hun skulle lige have haft en bjarne ude på bænken, ja, så kunne det være, at hun kunne løbe så meget bedre. Men det er heldigvis Lisa. Ham får hun ikke noget. Det skal vi lige slå fuldstændig fast. Og her slutter kampen altså med en sejr på 34-35.
25, det er noget af nogle andre cifre, end dem vi har set i Lisas kampe, må vi bare erkende. Ja. Lisa, som så vidt jeg husker, vandt hun 8-6 eller sådan noget, ja. I semifinalen. Det er, ja. Det er jo en helt anden score. Ja, det er det. Men det er simpelthen taktikken og strategien, der gør det. At der var noget mere strategi og taktik i den kamp, vi så med Lisa og brasilianere. Som jeg vil sige, som teknisk set, så synes jeg, det er de bedste taekwondo, vi har set i den klasse, ligesom Elisa og brasilianere præsterede. Men dermed har du så også sagt, at hun er favorit, Lisa? Det burde hun være, ikke også? Men det er, altså jeg kan også selv huske, at jeg har... Ej, det bliver spændende at se, men der er en ting, man altid skal snakke om inden sådan en finale her også, det er nerverne. Ja. Altså, hvad kan hun gøre for at få dem på plads, og hvor stor en rolle frygter du, at hun kommer til at spille? Altså nu har jeg jo set Lisa kæmpe, og de der naver, synes jeg ikke, jeg som har set er til stede. Men nu er det selvfølgelig også den finale, som hun så meget har drømt om at stå i. Men uanset hvad, så har hun jo gjort så fantastisk, som vi også har snakket om. Men jeg tror, hun har et team ud bag sig, der ligesom kan dulme alt det her, som har taget alt det der fra hende. Altså hun kan gå ind på banen og være fuldstændig klar på det, hun skal. Det er at lave rigtig flot taekwondo og vinde den kamp. Ja, og du siger flot taekwondo og vinde den kamp. Det er vel vigtigst at vinde den. Ja, når man kommer i finale, så er det. Men Lisa, hun kan jo rigtig flot taekwondo. Det har vi også set i de andre kampe, hun har lavet. Hvor hun både har faktisk første kamp, hun lavede, så er 4 point spark. Jeg har ikke set nogen af dem her lave vel, så Lisa, hun kan det hele. Nu har du set hende både i nat i kvartfinalen dansk tid, og du har set hende her i formiddag i semifinalen. Du har hørt de interviews, som mine kolleger har lavet med hende i Tokyo. Hvad for indtryk har hun gjort på dig i dag? Jamen ja, altså når du stiller spørgsmål sådan, ja, altså, så får jeg nærmest guldvisninger, fordi hun står så skarp, hun kan ikke stå skarp, som jeg kan se det. Hun har virkelig gjort, og man ved, hvilken sej vej hun har gået af, og så kan hun stå med at være så stærk og så klar. Så i den de her omgang, hvor meget kan man overhovedet nå at justere? Ganske lidt, men man kan i hvert fald give en kæmpe tro på, at det nok skal gå, og man har fat i det rigtigt. Det er mere det, man skal bruge de pauser på, og så måske lige en enkelt eller to ting, det er hvad man kan rumme. Det er ikke sådan en helt forelæsning, man skal ud til. Det er et kort og præcist dessinger. Og så skal man helst have sine kæmper til at bevare troen på, at det her det går, og jeg kan. Som for eksempel hvad? Som for eksempel, at hun har hele redskabskassen fyldt op. Mind hende om alt det, de har arbejdet for. Alt det, hun har med derind hele vejen, hun har gået og sige, ved du hvad, så er det nu. Og det altså jeg er slet ikke i tvivl om, når hun går ind på den bane, så tror hun kan. Den der redskabskasse, som du snakker om, ja. Den kan man selvfølgelig fylde op hjemmefra, ja. Men kan man godt glemme den lidt, når man står inde på den derinde? Det kan man godt, så er det måske lige, han kan ikke begynde at bede om noget, hun ikke har dernede. Man kan sige, tag lige skruetrækkeren op, ikke, som et sidespark eller et eller andet, ikke? Tag lige den op, og så brug den, så er den her. Hvor svært er det at holde overblikket inde på måtten? Det er skidesvært. Ja. Det er super, super svært. Ikke? Også hvis man bliver presset og kan se, at nu er jeg bagud, og jeg vil så gerne vinde, og jeg føler mig også bedre, så kan man godt begynde at tabe ud og lave noget, der er sådan lidt overhjeligt. Ja, som jeg kunne sige, Bjarne Johansen, træneren, hvad var det, hun sagde? Jeg er hans marionetdukke stort set. Ikke? Kommer han til at få samme rolle i en kamp her, som måske ikke bliver helt så taktisk udfordrende? Ja, absolut. Det er ham, der skal holde styr på hende derude nu. Og hele tiden minde hende om, at hun skal bevare roen. Hele tiden minde hende om, at hun har det, der skal til for at kunne sætte pointene korrekt ind. Og så er han bare super, super vigtig også, fordi han har et vildt overblik. Vildt overblik. Mange, mange over 40 års erfaring. Ikke? Altså, han kan virkelig noget. Det vil også være en smule for ham, hvis det lykkes det her. Og han fortjener det. Altså, det er lige før, jeg siger lige så meget til, som Lisa. Ikke? Altså, det er jo ligesom ham, der tog fat i Lisa dengang og sagde og viste sin vej, at man... Hun var langt nede i hullet, det også, og han mistede armen, og så kom han ligesom fat i hende, den gamle træner hed fat i hende. Det er så flot det her, det er så smukt på så mange planer, ikke så? Her kan vi se lidt fra semifinalen, hvor jeg tror, det er mellem første og anden omgang, hvor han lige giver nogle, det ligner nogle meget klare dessinger i hvert fald. Ja, og det har man altså også brug for, når man står derinde på så kort tid. Man kan ikke rumme alt muligt, man får ind i hovedet. Det er kort tid, de her dessinger skal gives på, så det skal være tydeligt, og det er klart. Og så kender I jo også hinanden. Han ved også godt, hvor det er, han lige skal klappe lidt til hende. Rose hende og lige sige, det her det er super flot, det bliver du ved med. Og så er der nogle steder, hvor hun bare skal holde sig jage væk, hvor hun ikke skal dumme sig. Det der lege, hvor man hele tiden er klar til både at lave angreb og et kontra. Hvis man først kommer ned på hælene, så er det bare svært ligesom at finde momentum. Så det her med at komme ind og finde momentum med det samme og bare være klar. Lige fra start af, og så til slut, uanset om man er foran eller bagved, det er alfa omega.
er, vi bliver lige på billederne, fordi som vi så på lystavlen, så er det altså næste kamp, og det er lige om et øjeblik. Der er ikke langt imellem kampene her. Vi har lige fået tørret og desinficeret Morten, og så har vi gulvet her, og så har vi fået præsenteret officials omkring kampen, og her får vi så først Best Monroe, 28-årig englænder, faktisk bosat i Wales, som stiller op for Storbritannien, der kommer ind her til sin største kamp i karrieren, og her bagved har vi selvfølgelig Lisa Kjær Gjessing. Vi kan høre, der er kommet publikum ude på vores tagterrasse her på Experimentarium. Også det er dejligt i det skønne sommervejr i København at se Lisa Kjær Gjessing på vej ind på banen her. Lad os se, der er smil, men der er også fokus. Ja, der er så meget fokus. Og hun har jo været nede og hilse på med sit eget livs første hold med, både mand og børn og... Altså ikke med i Japan, for det må de ikke. Nej, det må de ikke. Hernede. I er med hernede på vores tagterrasse. Jeg er sikker på, at de sender alle gode tanker, de 8.000 km sydøst på. Ja, præcis. Men hun har også et team derovre, skal vi lige huske. Hun har det vildeste team. Både derovre og hernede på det der leje, hvor man hele tiden er klar til både at lave angreb og et kontra. Hvis man først kommer ned på hælene, så er det bare svært ligesom at finde momentum. Så det her med at komme ind og finde momentum med det samme og bare være klar lige fra start af og så til slut, uanset om man er foran eller bagved, det er alfa omega. Ja, vi bliver lige på billederne, fordi som vi så på lystavlen, så er det altså næste kamp, og det er lige om et øjeblik. Der er ikke langt imellem kampene her. Vi har lige fået tørret og desinficeret Morten, og så har vi gulvet her, og så har vi fået præsenteret officials omkring kampen, og her får vi så først Best Monroe, 28-årig englænder, faktisk bosat i Wales, som stiller op for Storbritannien, der kommer ind her til sin største kamp i karrieren, og her bagved har vi selvfølgelig Lisa Kjær Gjessing. Vi kan høre, der er kommet publikum ude på vores tagterrasse her på Experimentarium. Også det er dejligt i det skønne sommervejr i København at se Lisa Kjær Gjessing på vej ind på banen her. Lad os se, der er smil, men der er også fokus. Ja, der er så meget fokus. Og hun har jo været nede og hilse på med sit eget livs første hold med, både mand og børn og... Altså ikke med i Japan, for det må de ikke. Nej, det må de ikke. Hernede. I er med hernede på vores tagterrasse. Jeg er sikker på, at de sender alle gode tanker, de 8.000 km sydøst på. Ja, præcis. Men hun har også et team derovre, skal vi lige huske. Hun har det vildeste team. Både derovre og hernede på salen. Nu skal vi altså se hende kæmpe. Vi skal i gang med at se. Det er gode billeder der, lige en sidste. Du kan godt. Det er Lisa Kjær Gjessing mod Beth Monroe, og det er finale i K44. 58 kilo klassen. Så kan de lige udstøre igen, om det fungerer, om der bliver talt nogle point, når man rammer. Og så altså tre omgange af 2 minutter, vi er i gang med finalen. Lisa i blåt, og Monroe i rødt. Det ser faktisk ud som om, at hun er meget klar på, at hun skal forhindre Nia at komme frem. Og det gør hun ved lige at løfte forrest ben op og stoppe hende, når det er. Og svært ind på. Det er meget, meget fint kom fra start af. Det er fordi, de her dragter, de har på, så er de meget elastiske. Det er sådan nogle helt speciale PL-dragter og OL-dragter, de har fået. Ja, selvfølgelig styr på alle udstyret her. Endnu ikke nogen scoring her i de første 25 sekunder. Lisa, som er første seedet i den her disciplin mod den 7. seedet Britte. Og så må jeg alligevel sige, at det ser ud som om Britten ikke bare kommer frem. Hun alligevel har lidt respekt for Lisa, og det er bestemt til Lisas fordel. Der får 2 point foran 2-0. 2-2. Ja, hun lavede det før, ja. Ja, det kommer lidt senere på. Ja, hun lavede lidt mere gennem her. Ja. Ej, lige nu meget åben udveksling. 4-4. Flot. Var det 3 points bare, hun lavede? Bare ikke udløst? Ikke udløst, tror jeg, nej. Hun har godt forsøgt. Wow, ja, så kommer hun foran for første gang i finalen. Godt lavet af Lisa. Jeg kan se, hun har hele værktøjskassen stående åben, for hun laver faktisk ret meget af det hele. Både frem og bagud og... Sådan. Ja, det er så fint det der. Ja. Det er et fint taktisk overblik, hun har. Hun er til ved at komme ud på kanten der. Og den første, der har en fod ud, skal faktisk have en formel derude. Jeg tror, de simpelthen man må ikke selv træde derud. Kæmpede hinanden derude, ja, så trækker vi lige ind på midten igen. Så det tror jeg simpelthen, der var en scoring der. Og et mere på. Og en mere også. Ja. 10-4. Ja, det er 10-4. Det er 10-4, lige præcis. Altså 2 gange 2 point her oveni. Og det er
bare kan udløse 2 point. Og en mere 12-4. Ja, det er lækkert. Stillingen nu, det er en stor føring. Ja. Sikke da en afslutning på første omgang her, som var så tæt i den første vejsekunder. Det er meget, meget vel overvejet, det vi ser. Ikke noget med at skrue hovedet af, og så bare hoppe med på det her med bare at sparke løs. Men der er stadigvæk noget at justere på, kan vi se. Ja, der er altid noget at justere på. Og som vi blev enige om før, så er 8 point eller 6 point ikke meget. Ej, det er 8 point, 12-4, og vi så jo, at vi fulgte sig ad til 4-4, og så stod der længe 6-4, og så kommer der altså 3 lynhurtige 2-poinger til sidst i omgangen. Hvad går bedre til sidst? Jamen det er, der får hun simpelthen, måske får hun noget tro på, at hun bare skal gøre det. Hun sparker flere gange til samme side, og nogle gange, når man lige har fået åbnet en side i det der pointsystem der, så er det ligesom, om det går lidt lettere ind næste gang, at man får registreret nogle point hurtigere. Og så er hun bare, hun gør bare det, hun skal derinde. Hos mændene, hvor tingene ændrede sig i sidste runde, det skal ikke ske her. Vi skal se en fortsat dansk føring. 12-4 er rykket i gang med anden omgang. Og hun har rigtig godt styr på det. Kan du se, når hun går tilbage, hun ved lige nok, hvad hun skal, så er kontrasparket klar. De har lavet taktik. Ja, der er et strafpoint til Britten. 13-4 nu. Og hun dækker sig flot af, lige så når der, hun kommer frem. Yes, der skulle gerne være 2 punkter, der er det. Ja, det er nok. Og en lille kraft. Ja, flot bagudspark. Det er rigtig flot varieret, det der. Det er super, super flot. Og ligesom i første omgang ikke sådan den store scoring i begyndelsen her. Nej, og det behøver der heller ikke at være, for hun skal have styr på det derinde. Hun skal bare overblikke. Måske det, hun fik ind der også. Ja. Det er så flot, Lisa. Altså, hun har styr på hende, vil jeg sige. Og man kan se, hun kommer heller ikke så voldsomt frem, som vi så mod kineseren. Hun har simpelthen noget respekt for Lisa. Så 14-4, det eneste point scoret her i anden omgang, altså med strafpoint. Ja, og man kan se, at det strafpoint, hun får, det er for ligesom at ødelægge kampen, bare løfter knæet op. Det må man ikke. Man må ikke bare løfte knæet op for at ødelægge modstanderens bark. Det der må man godt. Det må man rigtig gerne. Ja, men den tæller altså ikke. Nej, men den viser, hun er stærk. Så hun gik ud over, så her for at... Strafpoint til ja. Lisa. Og selvom hun kæmper sig ud, så var det lige sent, hun fik sat det spark ind. 14-5. Stillingen nu. Det er meget flot at tage om, når Lisa laver. Ja, det er på pointsavlen, det gælder. Ja, det er det, men det er, man kan sagtens se, når Lisa laver på den. Der kom 2 point der. Ja, det er så lækkert. Ej, det er super flot. Ja, det er virkelig flot. Se, starten igen. Og den er der. Yes, 4 point spark. 4 point spark. Det er altså ikke mange, vi har set af dem. Det er det store højdepunkt. I en finale. I en finale. Hvor er det flot, det her. 20-5. Ja. Det begynder at nærme sig klasseforskellen, men den er ikke færdig endnu, den her kamp. Ej, hvor er det smukt. 4 point spark. Ja. Det har vi ikke set endnu i de kampe, vi har sendt. Jo, vi så det. Det var ikke det rigtige, den allerførste. Vi sluttede lige af med 4 point spark, Hasse. Ja, det var sidst. Ja. Og det var så godt, at vi har gjort det. Ja, reduceringen her. Det er da det overskud, ikke? Når man begynder at sætte de der spændingsspark ind. Man skal holde fokus. Der er stadigvæk en hel omgang tilbage. 28 der. Kan du se igen, hun rammer hendes knæ. Du får lidt mere for det. Ja. Ja, strafpoint. 21-8. Ja. Det er godt, det kun er, det er den sidste kamp, men det kan bare gøre rigtig godt at ramme så meget. Der er ikke den er ikke endnu. Nej. Er den ikke. 21-8. Hun vinder altså anden runde med 4 point og vandt første med 8, samlet en 13-points-føring til Lisa Kjær Gjessing. Hvor sikker er sådan en føring her for os, der ikke er så vant til at se 3 runder? Altså, jeg vil sige, pointforskellen er ikke sikker på den måde, men når man ser forskellen på dem, jeg synes, man kan se Lisa overlege, både i taktisk overblik og teknisk formål. Der synes jeg bare, at der er stor forskel. Det kan lyde mærkeligt, Kaj, når hun fører med 13. Jeg har en fornemmelse af, at det er de 2 vigtigste minutter nu, der venter. Jamen, det er det også. Altså, der er jo ikke, hun har jo ikke vundet før den sidste gang lyder. Så nu skal vi lige have styr på det. Og det er meget, meget fokuseret, det der sker derude igen. Nu holder hun bare lige fast på alt det, hun har gjort rigtigt. Hun får bare lige ristet op alt det, hun har gjort rigtigt, og det skal hun bare fortsætte med. Ja, vi kan høre opbakningen fra nogle af de danske ledere og trænere i PL-delegationen, der har fået lov til at komme herind. Måske også nogle af de danske atleter, der er færdige med konkurrencerne. Hun er jo sidste dansker i aktion her ved de paralympiske lege. Ja, sidste 2 minutter. Men lad os se en spændende, formentlig tredje omgang. Helst ikke alt for spændende, faktisk.
et enkelt strafpoint her til Britten, som betyder, at Lisa er foran med 22-8 nu. Og så den anden vej, så er vi lige lidt. Ja, hun må ikke ud over linjen. Lisa dommer, han viser første drejen, for ligesom kan der have hånden ud til side. Sådan. Ej, hvor er det flot. Du har et trepointspark, hvis han skulle noteret igennem det her. Nej, det gjorde den ikke. Det har du godt forsøgt. Det viser jo også overskuddet hos hende. At hun laver også de svære teknikker. Dem skal hun løse allerfærdigt. Reducering fra Britten til 22-11 foran to pointer her. Stadigvæk 22-11 altså til. Ja, flot. Og på en på siden der måske, men ikke hårdt nok. Nej, det er ikke hårdt nok. To minutter for Lisa Kajagassen at score endnu i tredje omgang. Udover et straffepoint til Britten. 22-13. Nye to pointer til Britten. Skal ikke meget tættere på, vel? Nej, vi gider ikke have det tættere på nu. Stadigvæk over et minut tilbage. Vi hørte Jan Johansen råbe, det bliver lidt for tæt. Men det gælder også om nu, vi må ikke... Guldmedalje ved de paralympiske lege i Tokyo. Og så kan vi komme ind med det andet brugsflaget, så kan vi smide alle nærerne, og så kan det være ren jubel. En overbevisende sejr i finalen, 32-14. Og hvor er det flot og fortjent og sikke en sejr. Ikke bare kampen her, men at vinde det her guld. Alt det hele. Altså når man ved, hvilken vej der er gået lidt, og så stå der og så vinde, og så lave så flot en kamp. Det er ikke bare mosket igennem, vel? Det der, det er bare for vildt. Ej, det er super billeder det her af dansk guldjubel. Tredje danske guldmedalje. Den giver ikke point, vel, den der. Altså, den giver 10. Men den giver guld. Additional points, ja. Ej, hvor er det skønne billeder, det her. Det er ikke en afslutning. Sidste dansker i aktion, og Danmark lukker med vaner ved de paralympiske lege. Guld til Lisa Kjær Gjesing. Hvor er det flot. Og hvor er hun også bare. Og fortælle. Ej, men det... Man kan jo se det på hende. Det her, det er exceptionelt, ikke? Altså... Vi er også nødt til at snakke taekwondo på et tidspunkt, Karin, men lad os bare snakke følelser nu, fordi det her, det er jo det, de har arbejdet på. 3 gange 2 minutter, lad den turnering vende. Det er hele den der lange, vilde kamp, og hvor de har fuldstændig nørdet i alt, og med de forhindringer, der har været med corona og udsættelser, og med skader, hvor hun har brækket den anden hånd også ind imellem, og hvor hun bare bliver ved med at rejse sig. Det er fuldstændig vildt. Og hun fjerner som bare den der støtte, og hendes fysiske træner Line og Tommy, og Tina, jamen det hele, hvad er det slogan, der er ingen vinder alene. Men, ingen vinder alene. Men Lisa, hun har stået der foran og gjort alt det, hun skulle. Guld til Danmark. Ja. Og nu skal hun altså ind lige og tykke på den her. Og så har vi selvfølgelig også en reporter stående klar til at få forhåbentlig en kommentar, og forhåbentlig en glad kommentar. Ja. Og lad os lige samle op. Hun vinder altså 32-14 her i finalen. Her. Ja, den er overlegen, og den er vild. Og den bygger jo på, at de holdt gameplanen, som vi snakkede om, hele vejen igennem. De vidste godt, der kom en frem, der moslede, men hun hoppede ikke med på den. Hun tabte ikke hovedet. Og så kommer de her åbninger, fordi hun skal frem Britten for at score pointene. Og så er hun er bare rigtig dygtig til at lave kontra. Og så har hun mod til sidst også til at lave. Hvor mange laver hun? 2 eller 3-4 points spark? Ikke 2, tror jeg, ikke? Ja, vi har dem her. Ja. Og lad os prøve at se, om vi kan få hævet den frem igen. Fordi det der. Ja. Ja, der var den. 4 point. Det er bare så smukt. Ja, så fik vi også lidt spektakulært. Ikke at det har manglet, men det er også lige at slutte af på den helt vilde måde. Prøv at se igen her. Men det er jo måde at gøre. Der, ja. Ja. Og det våde ved det, hvad er det? Det er jo, fordi hun er helt åben, når hun kommer rundt. Så kan modstander, og hun er jo blind, når hun går rundt. Så ikke nok med, at hun mangler den arm der, men så er hun også blind i det moment, hun går rundt. Så derfor kan modstanderen jo bare vente på at sætte det point ind. Men det giver, altså man har jo mulighed for at sætte rigtig meget power på, fordi man får den her centrifugale kraft, når man kommer rundt. Men det er vågt at gøre det. Var der reelt klasseforskel her? Ja, det var der. Det bliver jeg bare nødt til at sige. Altså, der er virkelig klasseforskel. Hun er taktisk og teknisk. Og her til ned derovre, så kommer signalet om et øjeblik, hvor hun kan smide hjelmen og juble. Kamp til sidste sekund naturligvis, og der
er jublen så en kendsgerning og en helt fantastisk og også en historisk paralympisk medalje, både for hende selv, men også fordi det er første gang, at Taekwondo er med, så tager Danmark altså guld ved første lejlighed. Ja, det er enestående. Og tak for kampen til Desmond Rose, som gjorde, hvad hun kunne. Ja, det gjorde hun. Det gjorde hun, og jeg må også sige, at altså, jeg havde forventet, at hun kom moslende frem igen, og det ligesom var hendes chance, men det var ligesom om, at hun havde lidt respekt for hende, ikke? Altså, hun holdt sig lidt tilbage i forhold til, hvem man har set i den første kamp. Forsvars halv scorede 14 point. Ja. Ej, hvor er det fantastisk. Ja, på den måde så er altså en stor, stor dag for allermest naturligvis Lisa Kjær Gjessing, hendes håndbas og hendes familie, alle hendes omgangskreds i det hele taget, som har fulgt hendes kamp for at komme tilbage efter den her amputation og så komme med til de paralympiske lege. De er det udsatte et år, som du siger. Det er også, altså, det er der jo mange atleter, der har kæmpet med, men Lisa har jo i høj grad også. Altså, det er lang tid. Ja, det er rigtig lang tid, og specielt når man er... og her familie jubel ude fra vores tagterrasse her, for at besøge herude i det øvrigt dejlige sommervejr. Det er sådan en stivs første hold, der står der. Ja, det er det. Ja. Det er en stivs første hold, og jeg er sikker på, at de glæder sig til, hvad vi også gør, at se hende, når hun får medalje om halsen. Jeg har ikke lige fået besked om, hvornår medaljeceremonien skal være, om de samler op sidst på dagen, eller hvad de gør, men uanset hvad, skal vi nok sørge for at få fat i dem, og så ikke før så vise den i aften, den her medaljeceremoni, som venter, og Dannebrog, der skal helt til tops. Og det er hendes døfra, der står der. Ja, super opbakning at have, og dejligt, at de har taget turen her til København for at fejre det sammen også. Det er fordi Taekwondo har været med for allerførste gang, så vi har jo ikke vidst, hvad de har haft at skyde med. Lad os få spændingen udløst. Nej, vi glæder os. Og lad os bare se, hvordan det gik med Lisa Kjær Gjessing i det første paralympiske lege nogensinde med Taekwondo. Med 4 verdensmesterskaber og lige så mange EM-titler kan Lisa Kjær Gjessing gå ind til de paralympiske lege med rank ryg som en af favoritterne. Og danskeren viser tænder for første sekund. Åbningen på opgave. Ej, det er flot. Det skulle gerne udløse pointet være. Lad os se, om det gør det. Sådan, Lisa. I de 3 omgange af 2 minutter har Gjessing i blot ikke de store problemer med sin egyptiske modstander i kvartfinalen. Her er der altså 2 point. Mere til danskeren. Mega stærk, Lisa. Hun vinder overbevisende med 14-3. Men den 43-årige favorit skulle gerne endnu længere, hvis de skal blive til dansk guld. Og i semifinalen skal det gå ud over brasilianske Silvana Cardoso Fernandes. Gik vi den første scoring der? Ja, det gjorde vi. 2 point til Lisa. Hold den lige her til resten af omgangen. Ja, det er flot. Men i anden omgang byder brasilianeren fra sig. Et rigtig godt bakværk. Det tager 2 point, og nu står den altså 6-5. Du taber omgangen med 3-0. Det bliver grusomt det her i tredje omgang. Nu skal Lisa Gjessing holde hovedet koldt i de sidste 2 minutter. Nej, det er for spændende det her. Det er for nervepirrende. Det er alt for spændende. Hold det nu det allersidste. Den er ikke færdig endnu. Der står en sekund på uret. Ja! Der var den. Til sidst er det 6. Fantastisk. Det er helt vildt at forstå, at det skete faktisk. Altså, det er helt sindssygt, at det er sket. Og det var også bare... Nøj, det var intens. Jeg er ligeglad, hvem der kommer. Det kan bare komme. Jeg smilede også svært at tørre guldforvikningen i finalen mod britiske Beth Monroe. Og efter en tæt start æder Gjessing sig ind i opgøret. Jeg godt forsøgt var. Ja, så kommer hun foran for første gang i finalen. Godt lavet, Alisa. Herfra får danskeren for alvor sparket i gang i gulddrømmene. Og en mere 12-4. Ja, det er lækkert. Stillingen nu, det er en stor føring. Ja. Ja, det ser godt ud, og i anden omgang er der også lækkerier til tilskuerne. Der kom 2 point mere. Ja, det er så lækkert. Det er super flot. Ja, det er virkelig flot. Nej, den er igen. Og den er der. Yes, 4 points. 4 points bare. Det er altså ikke bare, vi har set, at det er det. Det er det store højdepunkt. Og så er Lisa Kjær Gjessing bare 2 minutter fra paralympisk guld. Den er ikke endnu. Nej, nej, nej. Det er den ikke. Men det ser unægteligt godt ud. 28-13. Fik også dine 2 point ind lige inden det der turnspark der. Det er simpelthen der flot. 30-13. Ej, nu må de være der. Ja, nu. Og så er det slut. En kendsgerning. Guld til Danmark. Guld til Lisa Kjær Gjessing, som vinder en fantastisk guldmedalje ved de paralympiske lege. Velkommen til dig, Lisa Kjær Gjessing. Nu med live fra Tokyo. Tak fordi du lige har tid og med medaljen om halsen. Nu er der jo gået sådan 3-4 timer siden det her er sket. Hvad har du haft af tanker siden da? Det har været for vildt. Altså, jeg har faktisk ikke nået så meget andet, men jeg stadig ikke har været i bad, og
Jeg sidder trods alt med medaljen her, men jeg har været til dopingkontrol efter medaljeseremonien. Så jeg er faktisk lige kommet tilbage til den paralympiske by, og ja, og lige mødtes med resten af gruppen her. Så ja, bare, jeg nyder det bare. Jamen selvom den er over midnat, så lyder det som om du har masser af energi, så vi skal ikke have dårlig samvittighed for at holde det op i hvert fald. Det har jo været 5 års hårdt arbejde frem mod det her, faktisk endnu længere tid for dig, fordi det første gang er på PL-programmet. Spillede næverne der aldrig et pus i dag? Ikke rigtigt. Jeg har haft det sådan de sidste par dage, at Bjarne og mig og resten af holdet, altså, jeg synes ikke, vi har kunnet gøre mere. Og det er bare stort at være her i forvejen, så det er virkelig, jeg har bare nydt det nu, og har bare kunnet tage det ind, og så var det jo plads til at være. Så det har, jeg har ikke været nervøs, men jeg har jo godt vidst, at jeg gerne vil indfri alle de her forventninger, der har været omkring, at det har været favorit. Altså de oplevelser, jeg har fået i dag, dem kan jeg holde ud af, så meget i et år frem, tror jeg, det er så mærkeligt. Ja, det kan man godt forstå, og du har jo prøvet så meget i din karriere, du har vundet utallige EM- og VM-medaljer, men nu har du den her PL-medalje. Hvad betyder den alligevel for din karriere? Jamen, den har bare stået ude i horisonten og blafret for vildt meget i alle årene, fordi det er bare større end alt det andet. Det er kun hver fjerde, og nu var det så hver femte år, det sker, hvor hele verden samles om én ting. Så der er ingen tvivl om, at det her er større end alt det andet. Ikke sådan til sammen, fordi alt det andet har også bare været en fantastisk rejse at være på, og Bjarne og mig har bare haft et fantastisk makkerpar igennem alle de her år. Så det har været så stort. Men altså, udover det, så har det jo også, det er jo et endnu større team, der har været med til at bygge det her op. Det er helt vildt, så mange, der har andel med det her medalje. Så min familie er nødt til at nævne det, fordi jeg har dem ikke med her, og de er derhjemme, og de har bare været så stor en del af det her. Så det mangler lige. Men jeg har lige facetimet med dem, og det har været fantastisk at mærke, at de også var der. Ikke kunne mærke det i dag. Det kan jeg godt forstå. De var faktisk at se den her på eksperimentaret, så jeg synes lige, du skal hænge på, og så lytte lige med, og så kan jeg se, at Nisse med, hvordan familien oplevede den her guldmedalje. Wow! Ja, det er så stort, og hun har fortjent det så sindssygt meget. Hun har været så sej, hun har været, jeg kan huske, at vi stod på en biologisk afdeling og fik chokket for mange år siden. Og til nu, så står hun der og får en guldmedalje over halsen. Det er så vild med rejse, og hun har betyndt det så meget. Hun er så sej. Den bedste guldmedalje her, det var dengang, hun vandt over kræften. Så. Men den her, den bundede der også. Ja, Bagmand, han var tydeligvis stolt. Og Lise, jeg er nødt til at spørge, fordi det er jo snart 10 år siden, du fik amputeret din hånd, og så dele underarmen efter et kraftforløb. At du står her 10 år senere, 9 år senere, med en guldmedalje. Hvad tænker du lige om hele den her rejse? Jeg kan faktisk ikke rigtig sætte ord på det. Det er sindssygt at have sat sig sådan et mål, og så bliver det rent faktisk indfriet. Jeg kan ikke forstå det. Jeg går rundt på skyer lige nu, og det tror jeg kommer til at gøre i rigtig lang tid. Det er for vildt, altså. Ja, jeg ved faktisk ikke, hvad jeg skal sige. Det er så stort, men det er jo vildt dejligt, at jeg så har rigtig mange at dele på sammen med. Jeg har bare kunnet mærke så mange familie, kollegaer, venner. Altså, det er så stort at mærke så meget kærlighed, så jeg svæver lige nu, og tror, jeg kommer til at gøre det i lang tid. Ja, spørgsmålet er jo så, hvor lang tid og hvor længe du kan svæve videre, fordi du er jo, selvom mange måske tænker, at du ikke er 43 år, så er du 43 år, og der er jo kun 3 år til PL i Paris. Hvad tænker du om at skulle forsvare guldet der? Ja, jeg tænker ikke så meget lige nu. Det jeg har sagt, det er, så længe jeg kan vinde, har jeg ikke noget problem med min egen alder. Og bare det, man træner og holder sig i form, det er jo en livsinvestering i ens helbred. Men det er en familiebeslutning, og lige nu der nyder jeg bare den her sejr. Og det er jo bare, ja, og det kommer til at gøre noget tid.
Altså, det er simpelthen så fortjent, Lisa Kjær Gjessing, for såret, når du engang kan det, og så god rejse hjem til Danmark, og tak for din tid. Tusind tak. Selv tak. Og så kan vi lige tale videre med Karin Schwarz her i studiet. At se, du har jo fulgt den her sport så længe, og vi kan også lige sige, at Karin, du har faktisk, da du stoppede din karriere, din sidste modstander, det var faktisk Lisa, før hun fik amputeret armen. At se hende stå med den der guldmedalje nu, hvad betyder det egentlig for dig? Jamen nu sagde jeg før, at det var nervepirrende, ikke? Men nu ser jeg faren, ikke? Altså det er også det, jeg har tænkt i dag. Det er jo dybt rørende. Det er jo virkelig, virkelig rørende, ikke? At man kan rejse sig. Altså, det fortæller jo også en historie om, at vi alle sammen snubler på livets gang. Altså derhenad. Og så har vi sådan en par atleter, som bare viser, at man kan rejse sig igen. På det vildeste. Altså, det kan godt være, at hun har mistet en arm, og hun er blevet, jeg synes lige, hun er blevet så stort et menneske, altså. Og alle omkring hende synes også bare er vokset. Så de kan altså vise os noget af de her par atleter, som ingen andre kan. Hun nævner selv sin træner, Bjarne, som hun roser meget. Man ser, at de har et meget tæt samarbejde. Han har været med hele vejen. Kan du lige fortælle, hvordan han også var med til at få Lisa ind i den her parasport? Altså, da Lisa rammer krisen og får amputeret armen, og det er sådan her, det skal bare gå super stærkt, ikke? Så lander man jo simpelthen i et hul. Og der var Bjarne, har jo trænet Lisa nærmest altid, også på det olympiske kvindeprogram, før det var Paralympics. Og der tager han simpelthen fat i hende og siger, du skal i tøjet igen, min ven. Og så går hun i tøjet igen, og så vinder hun et dansk mesterskab, et reelt dansk mesterskab, hvor man må sparke til hovedet og det hele, selvom hun er amputeret fuldstændig vildt. Og så starter hun på det her PL, og så beslutter de sig, nu er det på det olympiske program, så skal vi. Jeg har ikke så meget tid tilbage, men lad os lige høre dine tanker om det her med Paris. Altså, vi må se, hvad hun vælger, men hun er 46. Ser du, at hun har fysikken stadig til at kunne vinde det her om 3 år? Jamen altså det her, det fortæller så mange historier, det hun gjorde i dag, der er så mange perspektiver i det. Altså hun er 43 år, hun er top 20. Altså vi er mange, der kan lære det også, ikke? Og holde os i gang, som hun siger, det er en livsinvestering. Det er sgu bedre end at sætte penge i banken og lave noget pension der. Det her med at holde sig i gang og holde sig i form, der er også mange kommuner, der har det at bevæge dig for livet, satsning, ikke? Så hun fortæller så mange gode historier, hun er det vildeste forbillede, vildeste ambassadør, Bjarne Liso. Liso. Karin, tak for en fantastisk dag. Du skal hjem og hvile dig i Jylland. Ja, det går.